Man kunne ikke rigtig bruge det her spor til noget. Man kan ikke bevæge den her ting. Man kan ikke svare. Men det er godt spil i hvert fald. Ulle, du er rundt og leder efter en post. Du skal jo svare på den her. Hvad for en indsats synes I selv, I har ydet her ved at finde den her post? Vi gjorde, hvad vi kunne. Fortæl mig, hvad du synes om det her løb. Jeg synes, det er meget, meget spændende. Synes du, det er et cirkus? Ja, en smule. Måske. Okay. Vi befinder os nu i midten af en skov. Jeg ved ikke lige, hvor vi er henne. Brand, ved du, hvor vi er henne? Kaffe en brand og styr på det. Hvad var det, du gjorde der, Joachim? Jeg sagde søde middagsord. Vi startede. Vi skal længere væk end der. Her går så. Ja, kan vi gå genvej her? Det er jo idrætsuge der, ikke? Ja, det. Vi skal løbe rundt. Ja. Vi skal løbe rundt. Skal vi løbe lidt? Hold, jeg kan få det hurtigt. De har så taget en smartere vej. Det er Uli. Altså, nu hører jeg ikke, hvad det er, de siger. Det var sådan en telefonsamtale, altså. Altså, det er jo sådan et kæmpe cirkus, at Røde han er med. Nu bliver Johans gruppe så lukket hen for at få -4 point, ligesom os. Jeg er sur, hvis... Hej Johan. Hej, hurtigt. Nu har vi kun 5 point her. Nej. Fuck, nogle torne. Rytmetons salen. En blanding af begge klasser. Noget med dans, tror jeg. 2, 3, 4. Og flyve! Kasper! Philip, hvor lang tid skal I bruge på det her? 2 timer. Når vi så laver fysisk træning, så bliver, det glykogen, det bliver brugt i, som forbrænding til at skabe bevægelse. Vi er nået til smedetimen. Det er noget, der hedder acrostunt, hvor man skal hoppe på den her lange madras, som lige er blevet pustet op. Det er så den her, der skal hen og hoppe på den. Ja, den ekstreme smedetræning med ham her. Ja, og så er der noget boldspil af en eller anden art. Ja, lad os se, hvad det er. Hvad laver du, Gav? Hænderne er det faktisk nærmest
næststørste skolespil, og de spiller turneringer. Det er noget, man kan gå til. Så I kan jo godt forestille sig, den der der er flop, mange facetter i det her spil, der er lavet. Det vil være en omnikling. Nu har I set nogle af formationerne. Bolden, som udgangspunkt er i midten. Vi skal lige have Jakob, han er farvet med en trøje. Ja, og jeg får lidt lært til Kasper, den er på. Så udfordrer et andet hold. Inden gør det, skal du sige det, der står på jeres trøjer og på bolden. Omnikin, og så siger man så pink. Rasmus! Yes! Det gør du ikke. Og så går jeg frem. Vi var sammen med. Jeg holder på sang. Bliv ved, Lars! Gustav filmer. Og så står du. Og der skal han med det samme få strukket benene igen. Og så står du. Yes. Det man kan sige, at du er den mindste, det er dine problemer. Hvad så, Bram? Okay, alle laver en pyramide. Godt, drenge, godt. Næste 3, hurtigt. Hvem er den fjerde? Hvem er det, den mangler? Rasmus, kom så. Vent til alle, Roland. Vent til alle. Hold fast, drenge. Meget tæt på nu. De næste kommer. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. 1, 2,